Nej, hør nu her, mine venner. Christen Madsen og de også her, Mikkel og Lars. Jeg tror ikke, det er tjenligt, at vi bliver ved på den måde. De må helst forholde dem aldeles roligt, så herr Schmidt ikke skal mærke noget, før jeg har modnet ham på sagen. Jeg stol de kun for mig. Herr Leutnant, de er min ven. Ja, det er jeg sandelig. Vel er jeg jo ikke noget udmærket menneske. Jo, Leutnant, det er i min sjæl. Ganske udmærket. Nej, det har jeg ikke påstå, men jeg er god. Jeg er godt menneske. Jeg er uegennyttig ven, og jeg skal blive ved med at arbejde for dem, Madsen, for deres forbindelse med Rikke, som jeg er begyndt. Men følg nu mit råd, og du går ind til de andre, og lad ingen mærke noget. Vil de, mine herrer, vil de ikke passe på Christen Madsen, når han ikke forløber sig? Tak skal de have. Tak. Farvel. Nu går, som det var smurt. Jeg havde jo først tænkt på at få begge rivalerne drukne, og den plan var god. Det ville Gud i himlen være mig udmærket. Det var godt anlagt, men studenten er mig for forsigtig. Nå, så må den plan ryge lyset. Nu har jeg jo løftet at holde mig til, så det gælder blot om stadig avancere i herr Schmidts kridthus, så jeg kan rive studenten af pinden. Åh, død op. Hvor jeg længe har gået og smægtet efter sådan et giftermål. Og herr Schmidt er en rig mand. Det er bestemt en hovedrig mand. Her med fryd af rigdomsbor, overalt opdager. Gåsesteg, mahoniebord, sølver, hyssestager. Alting giver mig den besked, at profitten bliver fed. Så fed. Når jeg først har fundet vej til kistebunden, snart jeg holder skatten, hvorefter jeg har krøbet. Og den lille Rikkemor, hun går med i købet. Som en mægtig potentat, skal jeg leve delikat. Østers og postejer, kommer hvor jeg peger. Lad de to rivaler se, hvor de så kan fiske. Her i huset henter de næppe nok en sviske. Deres atro stormer vild, men jeg er dem lidt for snil. Lidt for snil. Al for snil. Jeg går op i højden, lad så dem gå fløjten. Nå, nu skal jeg ind og mele min kage. Vok dig! Hvad var det? Jeg synes, der var nogen, der sagde, at jeg skulle vokse mig. Det var underligt. Jeg har slet ingen i værelse. Det er jo ængsteligt, sådan at være alene i en stue. Vok dig! Ha, hvad var det? Stil dig en ryst fra gravens hule, og tonet rejsel i mit øre. Eller var det monstro, et drømme forstår, af ungdomsblod og smedens punsel. Vok dig! Ernund! Vok dig! Ernund! Vok dig! Hvor? Kom frem! Hør atter, det lyder her, tæt af mit fod og rejse, det gyder igen mit blod, det visler og suser, det stormer og bruser min kække, det knuser og dræber mit mod. Vok dig! Ernund! Vok dig! Ernund! Vok dig! Hvor? Kom frem! Igen, det forvirrer mig tanke og sind, jeg stirrer mig blind, jeg hører og gruer, men indtil jeg skuer, for helvede mig truer med gøjlenes kind. Kom ind! Jeg kom måske forkert? Nej. Godmorgen, herr Klint. Jeg ved ikke, om de kender mig. Jo, det er jo London von Budinge. Ja, det er Budinge. Det er Budinge. Jeg ved ikke, om de erindrer, at vi i går eftermiddags, herr Klint, støttede sammen hos restaurant.
at Johansen brænder torf, og jeg siger dem det rent ud, herr Klint. Jeg fattede straks interesse for dem og tillid til dem. De studerer jo teologi. Ja, det gør jeg. Hvor vil man være hen? Nå, det var vel. Det var vel, for det er netop i et teologisk anliggende, at jeg vil henvende mig til dem. Så det, det er jo ikke, fordi jeg ikke kender vores ældre og berømte teologer. For det gør jeg ikke. Jeg kender dem alle. Alle, så at sige, intimt. Både domprovsten og stiftsprovsten. Og så kender løjtnanten måske også provsten her på gården. Om jeg kender ham? Ja, det ved Gud, jeg gør. Og en barndomsven. Jeg forsømmer aldrig at høre ham, når han prikker. Men siger de, herr Klint, jeg ville med vilje ikke henvende mig til disse honoratiores i teologien. For med al respekt for deres dygtighed, så er det dog ældre folk, ikke? Jo, det er alt. Og som alt nu om dagen går fremad, så går teologien også fremad. Ikke sådan? Nej, det er hos de yngre teologer af menneskens vanskelige problemer. Og det var derfor, jeg tillod mig at henvende mig til dem. Ser de, herr Klint, der arriverede nemlig mig i går aftes. En begivenhed, som ganske vist ikke forskrækkede mig, for det er umuligt, jeg bliver aldrig bange. Jeg er jo en gammel militær, men som beskæftigede mine tanker i... Det kan jeg godt sige. Den beskæftigede mine tanker, oven i køb i den grad, at jeg ikke har kunnet sove i nat. Ja, nu skal I bare høre. Jeg var i selskab hos en baron, og der var den fineste konversation. Rindskvinen flød, han har penge som græs. Følgelig var jeg ret i mit æs, men tænkte dem en gang, der pludselig klang der midt i min lyst en hemmelig røst. Fuck dig, så lød de usynlige ord. Fuck dig, det brølte fra luft og fra jord. Fuck dig, til marv og til ben det mig for. Hjem til mit hus, jeg tankefuld gik. Jeg ville sove, og det slog klik. Sagen, jeg ville blive mig klar. Her var en gåde, men hvor var der svar? Hvorfra mon de få, de redsomme ord? Fra hvem mon de kom, for stuen var tom? Sådan jeg grublede, og der nød sov ind. Vok dig, så lød det igen i mit sind. Vok dig, og så blev min søvn kun til vind. Jeg ser de her Klint. Det var altså dette fænomen, der forskrækkede... Lad de mærke til, at jeg kom til at sige forskrækket. For uroligede mig. Og jeg tilstår, jeg er ikke tilstrækkelig inde i teologien til selv at kunne forklare mig det. Sig mig, herr Klint, omhandler teologien noget lignende? Ja, det gør den. Det er ganske sikkert det fænomen, som man kalder vox clintica. Hvad siger de? Hvad vil det sige? Hvor ser de? Ja. Hvor? Nå, vox clintica! Gud fader mig, det kender jeg jo udmærket. Ja, det har jeg læst om. Det har jeg læst adskillige bøger om. Hvad er det egentlig for noget? Sig mig, herr Klint. Tror de ikke, at man kunne blive af med det vox?